kan du? De kan ikke få noget sammenlagt, men de kan godt vinde det her. Men det er en franskmand. Det er en franskmand, det er 2. Og det er ham, der dømmer, han kigger hen. Nu kommer nok til det. Eller så har han kørt. Der var en, Nej, det startede lige nu. Det er den franskmand. Der er dejlige spand alle sammen, det er de altså. Det var det andet, men så var den der. Hvad? Det var varme, det her. Det er ikke værd. Simpelthen så flot vejr til sådan noget. Det er rigtig fedt, at komme sådan i hvert fald. Har de ikke den samme tid? Jeg kan ikke helt vide, om Tyskland de har lidt længere tid til dem. Det har de nu ikke. Den laver større. Men det er jo som om, der er mere plads. Det er de også, at deres vogne er jo større. De har meget mere plads i den ene spænder. Yes, could be better. Det er så meget plads. No, you're not perfect. Det er til at lave det for et eller andet. Galopederen er bare helt vild. Han kører jo også bare for at vinde medalje i det der i dag. Ja. Det er jo bare det. Ja. Ja, det er godt for bedre bilen, ja. Men han er i hvert fald ikke diskvalificeret, fordi at hans heste de kom galt sted i går. Han har måske lavet en fejl i terrænet eller et eller Han andet. har nok kørt en forkert vej. Gennem noget portværk. Ja. Det er jo sagtens at lave. Den er altså svær, den der. Det gik lige. Den der mangler flår på hovederne. Ja. Den er altså bare svær. Fordi du kommer den ene vej, så skal du ikke vende rundt til den. Så hvis alle kommer, det kommer bag på alle, og den er så svær. Nej, der var en bold. Ja. Men han var med til. Det kan altså heller ikke. Ja, meget vigtigt, når du siger, så han er rigtig meget til. Det er noget, man skal øve sig noget i det der. Altså, det skal ikke bare sådan at køre sådan en kar. Det Der kan var jeg. turområdet. Den aller sidste. Det var